De fleste børnefamilier, de kender det godt, det der med at få sultne og trætte børn hjem fra skoler og institutioner. Det man så umiddelbart gør, det er, at man bruger al fokus på at holde de her unger kørende, indtil aftensmaden den står på bordet. Og det kan man jo blandt andet gøre, Christian Bitz, med et mellemmåltid. Ja. Men hvad er det lige, man finder på der sidst på eftermiddagen? Hvad er det gode valg? Jamen altså, nu har jeg taget tre kategorier med af valg inden for mellemmåltider, og det man skal huske på med mellemmåltider, det er jo, at de først og fremmest skal mætte og holde børnene sådan kørende ind til aftensmåltid. Så skulle de gerne indeholde noget sundt, så vi forældre har god samvittighed, og vores børn selvfølgelig bliver sundere. Og så er der så det tredje behov hos mange børn, og det er, at de rent faktisk har en sød tand på det tidspunkt, fordi de har haft en lang dag. Så det skal med andre ord også være noget realistisk, man rent faktisk kan ja, for det skal også være realistisk for os forældre, ligesom, at vi kan nå at lave det, så vi ikke står, og det bliver alt for langhåret. Ikke? Men jeg synes lige bare, at vi skal kaste os ud i det. Og min første kategori her hedder så knap så sundt. Og der er sådan en klassisk kanelsnegl, når man kommer hjem til børnene, måske er jo ret nemt. Man skal bare huske at købe den ned hos bæren, ja. Og det er jo selvfølgelig ikke sundt. Så går vi så den her vej op i noget, der bliver lidt sundere. Det kunne så være et lidt groft brød med et lille lag smør og noget marmelade. Mm. Og hernede, når vi så, fordi man kan altid gøre tingene sundere. Ja. Der er ikke noget, der er absolut sundt og usundt. Man kan altid gøre tingene lidt sundere. Og der har jeg så lavet en rugbrødsmad med pålægschokolade. Mørk pålægschokolade. Så chokoladen er altså okay at give dem? Ja, og som jeg også siger, altså, det skal gerne indeholde noget sødt, og hvis man nu kan bruge chokoladen til at snige noget fuldkorn i børnene, så synes jeg egentlig, at det går meget godt op i en høj enhed. Okay, så det er altså det sundeste alternativ, det der? Ja, lige af de tre her, ikke? De her tre, ja. Og så er der så næste valg, hvor vingummi også, det er godt klart, at det er der ikke så mange af os, der giver vores børn til hverdag heldigvis, men vingummi indeholder selvfølgelig rigtig meget sukker og rigtig mange kalorier. Det samme gør egentlig rosiner, men er selvfølgelig ledsaget af nogle en smule fibre og også nogle vitaminer og mineraler, så det er et lidt bedre valg, men stadigvæk mange kalorier. Og så, så kommer min lille snack her, som er frosne vindruer. Christian, jeg synes, du skal prøve at smage. Ja, det er ikke mig, der har fundet på det, men de smager faktisk overraskende godt. Mm-hmm. Altså, det er faktisk ikke så tosset igen. Og man skal bare huske at ligge med fryseren, og så kan man huske at købe dem, der er stenfri. Og så kan det faktisk godt gå lidt som en vingummi. Det er faktisk rigtigt. Og man sparer rigtig mange kalorier, kan jeg godt afsløre. Okay. Meget godt fift det der ene. Ja, tak. Så er vi hernede. Det tager du bare med dig. Så er vi hernede. Med ja, og det, nu kan vi måske tage næsten de her sammen, men altså generelt de her børneprodukter, selvfølgelig er der nogle af dem, der er okay, men mange af dem er altså også indeholder for meget sukker og for meget fedt. Og jeg kan ikke rigtig se, der er ikke, for mig er der ikke rigtig noget argument for at købe mange af de her børneprodukter. Men altså yoghurt, altså i udgangspunkt er vel okay, er det ikke? Jo, det er det, men yoghurt, og det er meget frugtyoghurt, er tilsat meget sukker, og også meget af det, knap så meget frugt, som man egentlig skulle tro, der var i. Så derfor så kunne man jo så enten vælge en bedre yoghurt her, med mere frugt og mindre sukker, og så lige drysse lidt korn på også. Ja. Eller man kunne gå helt herop og så vælge yoghurt naturalmodellen, som så ikke indeholder sukker, og så kunne man så selv søde den med noget frugt. Men får man det der i nogle børn? Altså, så kunne man måske selv søde den med noget frugt, og så er vi ved at være op. Men det er klart, det kan godt være, at man måske skal holde her, men man kan altid gøre tingene lidt sjovere. Den realistiske mellemvej, ja. Okay. Og det samme egentlig med de her sådan noget ostelignende ting til børn og kiks, det er nu er jeg sådan på farten, tænker jeg, hvis man nu henter børnene, og man så lige skal videre på et eller andet, så er det altid meget de her lette løsninger med kiks og ost, som vi lige har i håndtasken. Ja. Der kunne man også hjemmefra lige have taget to stykker knækbrød, et stykke fine. Okay, et stykke fine pålæg. Bang, så er der lige en hurtig snack der, som er lysår sundere end alt det andet, man kan købe, der er pakket ind i papir. Næsten, i hvert fald. Okay. Og så kan man så også gå hele vejen. Jeg har i går aftes stået og blendet og formet små hjerter, og det behøver man jo så ikke mere tænke. En myslibar behøver jo ikke at være firkantet eller søbet ind i sukker og sirup. Men det er altså bare lige præcis her, hvor jeg i hvert fald tænker, det er der bare ikke rigtig tid til der om eftermiddagen, men så kan man selvfølgelig lave en lidt større portion, og så gemme. Jeg har lavet en stor portion, og mine børn synes, det er ret skægt, så laver man så de her figurer, og så er det egentlig, du må gerne prøve smagen. Det smager faktisk overraskende godt. Det skal være hjertet. Og der er faktisk også lidt mørk chokolade i, sådan, så de den holder også. Klister og holder godt sammen. Mm. Vi skal lige nå det sidste. Den sidste er kage, og jeg har set i min tid utrolig mange sunde kager. I min verden eksisterer sunde kager, ikke? Og så kan det godt være, at man drysser lidt havregryn eller lidt frugt i, og sparer på sukker. Men altså, det sundeste ved en kage, det er at spise mindre. Så jeg har gået egentlig fra et stort stykke kage til et lille stykke kage, og så med lidt frugt. Altså, det er det, der er devisen her. Hellere lidt, men altså godt, men lidt. Altså, ikke noget med, man skal ikke tro bare fordi, at det er en slankekage eller et eller andet, at den så er specielt meget sundere. Det handler om at skære ned på de her oplagte. Så hold fast i en lækker, ordentlig, kvalig kage, men tage lidt mindre stykke. Og det sidste, jeg lige har med, det er... Ja, så kommer børnene, det er det sidste, jeg har med, det er helt til over. Det er egentlig bare at prøve at gøre det sunde tilgængeligt, for vi kender alle sammen at have guldrød liggende i køleskabet eller frugt liggende i frugtskålen. Ja. Men noget så enkelt som at skrælle dem og skære dem ud er første skridt. Og her er jeg så gået skridtet videre og skåret dem lidt finere ud, givet dem noget citronsaft og lidt kanel også.
også, og så bliver det også altså meget mere tilgængeligt og meget mere lækkert for børnene. Okay, og bare sådan helt ultrakort prismæssigt, så der er det sådan inden for overskuelighedens grænser, synes jeg umiddelbart, det ser ud som om. Ja, det er jo lige for, jo længere du kommer herop, jo billigere bliver det faktisk. Altså, jo sundere, jo billigere, sådan i generelle termer. Jeg bare sige tak til overmennesket Christian Bis, som har stået og frosset vinduer og lavet små snacks med hjerter, om vi har allerede været der. Vi er i gang her. Det ser meget, meget fint ud. Ja, endelig.